MS Automatics er en vækstvirksomhed, som er i rivende udvikling. Vi beskæftiger os primært med elvand og varme, og på nuværende tidspunkt søger vi elektrikerlærling og skal gerne voksenlærling inden for det fag. Og derudover så søger vi VVS-montører til hurtigt tiltræden. De primære opgaver vil bestå i varmepumpeløsninger og nybyggeri.